Jeg vil demonstrere, hvordan man registrerer de løbende udgifter, man måtte have på anlægget. Det kan man selvfølgelig ved at gå ind på udgifter. Her er der 3 forskellige kategorier af udgifter. Der kan være en administration. Måske jeg vil købe et ringbind til, eller nogle ringbind til at gemme bilag og så videre i. Der er prissat nogle forskellige tekster, hvor man vælger det, der ligner mest det, man gerne vil bogføre. Man skal bare skrive, hvad selve udgiften er, hvilken dato det er, og hvilken type udgift. Det gælder også, hvis man overordner vedligeholdelse. Det kan være, at vi har haft besøg af en elektriker på en serviceaftale. Og vi gemmer igen udgiften. Det er vigtigt, at man indtaster det fulde beløb, inklusiv moms. Hvis der har været nogle udskiftninger på anlægget, lad os sige, at vi har måttet skifte en inverter, så man normalt vil være dækket af forsikring, så leger vi her, at det var en forholdsvis dyr udskiftning, vi er ude i. Her sørger enkelt for os selv at finde ud af, om hvorvidt det kan straks afskrives, eller det skal tillægges afskrivningsgrundlaget. Hvis nu vi havde købt et solpanel, som ikke har kostet så meget, så man se, at det bliver ført som straks afskrivning. Igen skal man ikke spekulere på hverken modpostering eller andet, bare indtaste det fulde beløb, inklusiv moms.